sagt. Nå, det lukker så. Hey. Det kan ses på YouTube. Memory har du på. 2 giga. Og der er 1700 fri. Hvordan går det? Okay. Vi har kun kørt 76. Ja, det er meget. Pas på, her er der landing. Højre. Og så MTV. Er vi på en eller anden lortebakke op mod Hammershus. Og det ser rimelig gavt ud her. Jeg er lige at køre lidt front for at tage lidt fede billeder af feltet. Kommer her. De kommer nu. Laver lige en ny vinkel på. Her kan I se, hvordan det går opad. Vi er på vej op til Hammershus her. Og nu kommer felten. Jeg er ved at blive opslugt af et hungrende felt. Lidt an af Søren Dahl, sørencykel.dk. Kattehjelm. Jeg kører lige forvejen. Ja, det er den første del af marken op til Hammershus. Og så næste etape hele vejen op. Der går lige lidt folk. Så kommer I. Det er næsten 1,5 kilometer. Jeg tror, billederne taler for sig selv. Er det rigtigt? Jeg prøver lige at se, om han er med. Jeg sagde, jeg kørte lige efter. Det kan ses på YouTube. Hallo. Og så var Gordon. Lortegletsjer. Det er jo tilbage på istiden, at de her gletsjer her, de er dannet det her. Der bliver de her forbandede bakker.
Der er en mountainbiker. Hvad siger Gordon? Kan vi få en statusrapport? Det er ved at være færdig. Og det bliver dejligt. Jeg skal lige høre, er der kold cola i køleskabet? Ja, masser. Og øl. Maxi Kondi. Red Bull. Ja, det lyder godt. Ja, der skal lidt til, jo. Prøv en gang at se nogle perfekte rammer, vi har her. Det er da flot, det her. Hammershus. Er der nogen, der er klar over, at Erik Menved sad derinde og styrede hele lortet? Der er hvad? Nej, han kommer dernede. 114. Fantastisk bygningsværk. Som I kan se, så er det sat. Men jeg slutter lige med tilbage med statusrapport. Ibren i Cairo. Dejlige gode hjælpere. Gordon er med. Han sidder 5 meter bagud. Som I kan se, så har Søren fået kontrakt med designerkøkken. Han er så glad og stolt. Se, feltet bugter sig som en slange op til Hammershus. Gert Klinge er kørt for længe siden.